I dag der vil vi vise, hvordan man binder et slips. Vi starter med at tage slipset over nakken, som vi har gjort her. Vi har den brede ende på vores over vores venstre skulder og den tynde ende til højre. Vi starter med at tage den brede ende over den tynde pølse. Og så tager vi den brede ende i en cirkel rundt om den tynde. Hvorefter vi tager den op igennem hullet. Og så ned i det hul, som der lige er blevet lavet. Hvorefter vi retter det til og strammer det ind, og så har man lavet et slips på 4 lette trin.